Så kører vi. Er de vant til det, de her handsker? Ja. Det ved vi ikke. Ja, kom så. Føj for satan. Ej. Stinker! Der er sådan en hvid hale på vej ud. Satan. Stinker! Det lugter virkelig lort. Man, it smells. Jeg troede altså, at spise, de overdrev. Jeg tænkte, ej, det er fjernsyn og sådan noget. De overdriver, ikke? Hold kæft. Det lugter ligesom på hovedbanegården i toiletterne. Der er ikke Nu må blevet du lige vasket. de styrer, vi skal jo spise det også, for Nej, fanden. det bliver Sådan svært. der. Så kan du godt tage den op. Den er levende. Puha, ikke helt ud. Og så tager vi den op, og så stiller vi den her på bordet, Lukas. Og så kan vi lige åbne resten her. Det bliver virkelig en udfordring. Bare sæt den der. Ja, sådan der. Ja. Okay, jeg skal aldrig nogensinde smage fuglekødder mere. Fugle er faldet ned fra træerne. Og mens Lukas åbner dåsen, så kan vi se, der er kartofler, creme fraiche, purløg og lækkert, fint svensk knækbrød. Hvor er det ulækkert? Meget, meget delikat. Shit, hvor det stinker. Ja, det er sådan... Vi beklager de rystede billeder, men det er fordi, vi står og griner. Undskyld, jeg siger det, men... Jeg tror godt, du kan blive blodet op nu. Du skal passe på, at du ikke skærer fingrene. Du er god til det, Det er flot klaret. Hvis ikke du kommer til, så tag kniven her og stik ind under kanten der. Sådan der. Jeg vil sgu ikke røre ved de der gummihandsker. Så, Sådan der. så lukker vi den op. Og så på, at den ikke vælter ud over bordet. Sådan. Så tager vi lige et billede af den her. Det stinker! Ej. Prøv at se en bobler. Og pas på, at du ikke får det på tøjet, fordi så skal tøjet brændes. Og Men hvis jeg får det på mig selv, skal jeg så også brænde? Ja, og når man så... Så er god grund til at... Og når man så har brændt tøjet, så er man nødt til at brænde brændeovnen, man har brændt tøjet i, fordi den lugter også. Ja. det prøver jeg ikke kaste op. Men det stinker stadig. Jamen prøv at høre, Det er jo- fuglene, de er fuldstændig forsvundet. Ja, der er ikke... Nej, før Jægerne er gået hjem. Jægerne er gået hjem, og fuglene er faldet ned fra træerne. Før hørte vi fuglekvidder. Nu hører vi absolut det. Du skal spise det der. Det ved du godt, ikke? Korke. Stinker lige frem af lige. Og så står den jo i siden af, at de åbner det. Nu laver vi lige en mad her. Et stykke kartoffel på. En lille Det er kartoffel mindst. på. Sådan der, så kommer du surstrømning. Det der lille stykke Ja, en lille surstrømning stykke ovenpå. surstrømning. Sådan der, ja. Sådan der, ikke? Den er god. Sådan lægger der. på. Det er rent. det der. Og så tager du creme fraichen ovenpå. Ja, så lidt creme fraiche her. Der skal vi passe på. Hvis mor kan lide det, så løber. Den der Er vi creme enige? fraiche til noget andet. Det er jo mere skeen. Der er ikke nogen fare for, at jeg kan lide det. Ja, den ikke rører ved det. Kan man godt fortælle jer. Og skal du lige have burløgn på? Godt nok Jeg har skal jeg lige have, specielle smagsløg, men det Den her... fingeren op, jo. med det. Ej. Sådan der. Det er ikke rart. Sådan der. Og Mor, så skal vi hvis du lige ikke have kan lide purløg. det, så skal du så sige, skal vi lige have lidt, det er ikke rart. Er vi enige? Ligesom Lidt purløg på her. prisen. Ja. Sådan der. Det Jeg var... venter her på Halina. Per er klar, så skal vi lige have gjort Halina klar. Vi skal også lave en lille skål. Det skal ikke være. Det her det er virkelig... Far begraver den. Ja, der skal altså graves hul ude i skoven. Ja, du skal begrave den. Hvor det ulækkert, det der. Det er det mindste, du kan gøre. Pas på, skeen ikke kommer til at røre ved det der. Så bliver skeen ødelagt. Altså, så ætser skeen væk. Ja. Ja, så mor, ned med den. Sådan der. Ja. Sådan der. Rolig. Sådan der. Sådan, ja. Sådan der, og så Det lidt var purløg. Okay, og så skal vi lige, godt, så skal vi lige have her ved siden af hinanden. Der sker jo famer og løb. Okay, hvis I skal ikke... Og så skal vi lige have, må vi se. Jeg skal se mor putte den ind. Surstrømning. En svensk specialitet. Ja, okay. Jeg skal det Vi overstå, gør- vi så vi gør kan det. lige åbne det der Amadone. Vi gør det nu. Nu. Okay, og første indtryk. I må godt kaste op. Jeg er bange for, at mor kan lide det. Det er ikke så slemt. Det lugter værre. Men det vil aldrig blive min yndlings. Nej, det er ikke noget, jeg er sådan... Det bliver ikke det, Men kan du lide det? Ja. Synes du, det er okay? Jeg vil sige... Jeg tror heller ikke, jeg vil have et stykke til. Nej, det har jeg heller ikke noget behov for. Nej, men jeg skal ind og børste tænder nu. Jeg har for dårlig ånd nu. Ja. Resten af de der surstrømning, Den begraver vi far. ned. Ja. Vi graver dem ned.
Ja, og så skal vi sætte sådan en hegn rundt om der, hvor vi har gravet. Ja. Så folk Her kommer... hviler surstrømningen. Med Djævlen sådan en selv dødning i på hovedet, hvor- dåse. Hvor står surstrømning? Jeg vil sige, når Leslie kommer herop en dag, så skulle du da næsten... Så graver jeg den op. Nej, Jeg har lidt nej, fordi så lærer flygter han jo. Så Jeg lærer flygter han jo surstrømning, tilbage.